Så YouTube! Thomas 374 her! Woo! Og jeg har endelig fået lavet mig en YouTube-konto. Og Tobi 797, min gode ven, medvært og ven. Okay, vi vinder. Og jeg er bare god, jeg kan løbe. Og jeg har endelig fået den her! Og lige i nakken. You stupid face. Snyd! Hallo der, jeg har ikke engang fået en eneste gang. Oh my god! Nu er der 6 på 1 point, men... Ej, så går det så langsomt. Ej, hacker, man. RTD. Ej. Jeg har fået en sentry gun. Nu har jeg lige placeret min egen sentry gun, mand. Og det er så min lille fætter, der griner mig op i G. Sid. Og hvad så? Du får bare alting. Du gør sådan. Det holder du mund med det der, Tobias. Du ved godt, det ikke passer. Jeg overlevede. Okay, en gang til. Okay, det der burde jeg have forudset. Et stykke af mig. Ja, det var totalt meget mig, der sprang dem i luften, ikke, Tobi? Ja, det var totalt mega meget mig. LOL, hacker. Sig nu stille, Arthur, gå ud. Ud til mormor. Ud til mormor. Ud til mormor. Nej, Arthur, vi holder lige en pause, indtil jeg har fået min fætter ud. Og vi er tilbage. Skide hacker, mand. Ligner en hunde. Hvad ligner en hunde? Okay, vi har tabt. Nej, vi har! Og jeg er medic! En hacker, mand. Seriøst. Det er sådan, du har de der skru. Kan du huske mig? Seriøst, han mister ingen liv af det, mand. Han er der ikke mere. Hallo, de hacker jo af lort. Men vi skal jo snart til at stoppe, Tobi.
Jeg tror faktisk, vi vil sige tak for nu. Og så laver vi forhåbentlig det. Og vi spiller også andre spil, f.eks. Minecraft og Gmod, Garry's Mods, hvis der er nogen, der ikke ved det. Ej, seriøst, han dominerer mig. Ej, seriøst. Oh my god, a new map. Oh my god. Okay, vi ses. Hej YouTube. Hej.